Ja, tak for det, at jeg måtte være med med det her. Han har sagt, at jeg deler det her. Og jeg synes lige til, som god skik, så jeg lige præsenterer mig selv for dem, der ikke lige helt kender mig. Enten ishockey, nogen fra håndbold, kan jeg se, der sidder Ole derovre. Jeg er John, har født op vokset i Vojens, gift med Lone, som også har født op vokset i Vojens her. Vi har tre børn, hvor Mads stjæler fokusen i det her selskab, tænker jeg lidt. Vi har to piger, som er født hjemmefra, både i København og Aalborg. Nå, om det. Jeg har været en del af Vojens Ishøjklub siden 1973, hvor vi fik overlægning på noget. Startede med ishockey der, Jens Peter Hansen, for dem der kender ham, hele turen igennem. Altså det blev jo hurtigt hverdagen, det var der man ville være, når man havde fri fra skole. Kanontid. Vi hopper lidt op igennem rækkerne, da vi havde jo nogle rigtig gode overgange. Altså ligesom det I ser nu, der kommer op med Mathias og Biel og Mikkel og hvad nu hedder de forskellige unge mennesker. Der kommer en god skare af dygtige unge spillere. Der var vi også heldige dengang, at vi var en stor flok af dygtige spillere, så vi var så til at råbe og stå af DM, man kunne på stedet. Og da vi så kom op i de ældres rækker, der i nærheden af det, jamen, så blev vi introduceret til Vojens Ishockeyklub, som det hedder, Vojens IK, som det hedder på lavet tidspunkt. Og der var min første træner så i lokalet. Inden jeg lige giver ordet til dig, så kan jeg lige fortælle, at som jeg tror ikke nogen af jer ved her, men i Juni B-årgangen, der vandt vi jo DM uden at tage en kamp i, altså der var vi de der 15-16 år gammel, der vandt vi Rummerslug, alt hvad man kunne vinde i Danmark, og der var min træner på et tidspunkt, Jors, altså vores træner, så det var så lidt pudsigt indspil til den her, så tænkte jeg lige over til Jors lidt. Ja, men det kan mig, jeg er George Galbraith, jeg følte mig faktisk i Canada, kom her til 1977 for et enkelt år, så kan sige, at det er et langt år. Jeg vil sige, helt tilfældig, jeg mødte en lille pige i Vojens, det er min kone Lisbeth. Og så er det så heldig at have to drenge, som I skal se spille i aften, Patrick og Daniel. Ja, når man kom til et lille land, som var Vojens, det var lidt specielt for mig. Fordi først og fremmest, jeg kendte ikke sproget. Fordi jeg kan huske, jeg landede i Kastrup Lufthavn, og de snakkede på engelsk, og de snakkede tysk, og de snakkede alle mulige sprog, men for mig, det var lige meget, jeg forstår det ikke, når jeg er lige med det. Så det danske sprog, det er en lille smule anderledes kontra engelsk. Igennem årene har jeg været så heldig, at jeg spillede 20 år i Vojens. Jeg har været på landsholdet i nogle år, været træner i nogle år. Har faktisk igennem hele verden med VIK og Sønderjysk. Så det er en kort vision. Ja, så jeg skal lave en kort version af min senior overgang her. Det er sgu svært at tænke lige, men jeg har været en del af Vojens, altså når vi går op i eliteafdelingerne, så har jeg været en del af det her i 28 år, altså inden jeg stoppede, var det 11-12, tror jeg det var. Da vi kom op i de første mange år, jeg var heldig at komme op og være med til at vinde guld sammen med Jors overgang og Egon Hagels, Niels Skov, Ben Madsen, hvad de hedder der. Igen var vi en god skar og unge, der pressede på og fik lov at spille med der. Så kom der nogle hårde år, altså økonomien var der ikke, klubben var presset osv. osv. Men lige ved lade, så holdt sammenholdet ligesom i dag, så holdt sammenholdet også lige i klubben på daværende tidspunkt hernede. Og går man så frem af igennem morgen, så var jeg lige også så heldig at være en del af landsholdkort. Meldt fra, fordi jeg transporterede min studie mere på daværende tidspunkt. Ja, og så tog det sådan det ene blandt andet. Så hvis jeg skal lige melde sådan en lille gimmick ud af highlight, det var jeg som forholdsperson, var med på præstershold og på landsholdet. Der stod i målet, der stod de også i målet. Og det var sådan en tur, altså der tager man ikke fra at udskore, det var jeg nødt til. Altså, det gjorde jeg så tydeligt. Men det skal vi... Men den historie skal vi faktisk have igen, fordi det var faktisk en af de historier, jeg vil gerne fortælle. Fordi jeg kan huske, hvis de spiller med landsholdet og pressen, og jeg ved godt, John var en af mine kammerater. Og selvfølgelig, når han fik chancen, selvfølgelig, han skal have lov at score. Men han kommer, ja.
kampen, der var Jorges første kommentar, der var offside. Men nok med, hvis vi suser godt igen op omkring år 2000, var det jo der lige før, altså vi havde jo en konkurs omkring 1-2, nu kan hjælpe mig lidt, tror jeg måske, eller sådan noget, men når man kom over det, så kom der nyt, de havde brug for en trænerstab, hvor Jorges og der var en tidspunkt til at være træner, og jeg blev så spurgt, om jeg kan hjælpe træner, og jeg havde svært ved at sige nej til det faktisk, da det var vigtigt, ligesom alle andre havde, tænkte jeg, at vi skulle have to til at fortsætte og bygge noget på. Og så kom Sønderjyske oveni, og der ansatte jo Stefan Nyman, dygtig person, flit person, for flit, og alt for hård på sig selv, og kørte sig selv sådan rimelig hårdt ned. Altså, tænkte jeg, han var alt for stresset til at være cheftræner faktisk. Og så kom udskiftninger der, hvor jeg var så en del af teamet med Maja Simeone fra, ja, var det omkring 5, hvor han blev med den der, og jeg tænkte jeg lige, jeg havde jo spillet sammen med Maja, jeg tænkte, jeg håber sgu, at han er mere flink, han var for spiller, men fordi han var stor mål, men han lavede sgu gammel vej hjælp om anden, det gjorde han altså godt, ikke? Men det gjorde han, altså det er den mest flinke træner, jeg nogensinde arbejder sammen med, og det står jeg ved i dag, altså han er hård, men han er konsekvent, men han er også god til at ruse, og han er god til at efterlåtte. Jeg er helt sikker på, at derovre, de, eller i Sønderjyske her, har gjort et fantastisk godt valg med det, træner, med det teamwork, de har. Jeg havde træner og teamet, de har her, og sportschef og så videre, så jeg kan kun se, at der er en mulighed her, det er, at der kan være fremgang, fordi der er en god base. Ja, men lidt i min tid også, frem og tilbage, jeg var så heldig, at det første år, vi vandt noget mesterskab, hvor en enkelt år, hvor vi vandt ikke noget, så vi vandt igen. Så vi vandt tre mesterskab inden for tre år, og jeg kan huske den første mesterskab, vi vandt, og vi spillede her hjemme, men inden kampen, folk var helt lined up ude med trekanten for at komme ind. Og det var i den lille hal, og så det var lidt popfuldt. Men tilbage til John også, at vi har været igennem tykke ting med VK, hvor de gode tider, de tynde tider, og samtidig, at hvor vi alle sammen alligevel tog sammen og holdt ved hinanden og fik det hele op at køre igen, selvom økonomi var der. Og det er en lidt sjov historie videre igen i år. Det sidste år, jeg trænede, videre var også med til at løbe i nat. Vi gik fra en tredje plads til en anden sidste plads, hvor vi tabte 12 point i løbet af nat. Og så endte det kun tre kampe tilbage, og vi kom ikke med i slutspillet på grund af Viborg. Så Viborg, de har været lidt sort hest for os igen, og det er lidt synd i år. Jeg snakker lidt med angående den sæson her i år, at jeg synes også, at det er en rigtig vel. Vi Sønderjyske tage det til Mario tilbage, fordi Mario er en kriger, han har altid respekt over for spillerne, og han er også fair. Jeg kender Mario rigtig godt, fordi jeg har spillet med Mario, jeg har trænet Mario, og jeg har trænet imod Mario. Og en lille historie, det år Mario spillede i Odense. Det år han spillede i Odense, vi havde en lille spiller, der hed Sammy Simon. Han var en lille terrier. Og så hver gang vi skulle spille med Mario, jeg sagde, sige, Mario, Sammy, he's yours. Og så Mario, han var helt udspillet. Og så hver gang Mario skøjte for B-box, and Mario sagde, fuck you, George, fuck you, George. Så vi har en bedst lige præcis Mario. Vi er lidt der, hvor Per har spurgt lidt til, hvordan det er at have sønderne på holdet. Jamen altså, det er dejligt. Det er jo fantastisk. Mads har jo spillet lige så lige siden han var, nogen der kan jo tale bedre, end jeg kan, knap 3 år gammel. Og så har de jo Mads, Patrick og Dan er jo nogen under samme årgang, så de har jo fulgt sig hele vejen op. Altså, det er gode venner også. Og nu er de mødtes igen sammen med en anden gruppe stab, som Steffen Frank og hvad vi nu har andre boldstrenge. Altså det er utroligt dejligt, at han sønne der spiller her, og det der gør den mest glad, det er ikke, at han laver 10 mål, eller 20 mål, eller 2 mål, det er han er for holdet. Og det er, når jeg ser derude, når Patrick gør det godt, eller Daniel gør det godt, eller Steffen, det kan jeg glæde mig lige så meget over. Men selvfølgelig er det dejligt at have en, der er med
i den kultur, jeg nu har i byen her. Det er fantastisk. Og i den forbindelse jeg har, der var lige en til jer, og I stemmer lidt der på de der kampens spillere, tænker jeg lidt. Ja, prøv nu lige at lade mig stille på ham lige skole for spørgsmål hver gang, tænker jeg. Men tilbage til de unge spillere der, jamen altså han trives her, han stortrives her, er jo en alder her, hvor altså det er jo her, hvor han spiller færdig, om det så bliver i år eller næste år, det ved endnu. Det må tiden vise, hvad den byder sig derfra, men ingen tvivl om, han er der, og han er der hver eneste mulighed over, det er jeg ret sikker på, det ved mig jo også. Ja, nu er jeg helt færdig, jeg har to sønner på hold, en i år det er lidt unikt, fordi at nu Storgård kom hjem, han får lov at spille med Lillegård. Men det har de aldrig fået lov for, fordi det var 5 års forskel. Og lige efter Patrick var, inden han var tog til sted, Daniel var i Sverige i 3 år. Og så kom Daniel hjem, og så tog Patrick til udlandet i 10 år. Så. Men nu Patrick er kommet hjem, Magnus stillede en spørgsmål, hvorfor er du aldrig kommet hjem nu? Fordi du kunne sagtens spille i udlandet flere år endnu, men Patrick synes, det var tiden at komme hjem og sætte op i Sønderjysk var rigtigt, men også at en af hans største ønsker, det var at spille sammen med Lillebror. Så det er dejligt for forældre, men det vigtigste, som lidt for mig synes, det vigtigste er, at drengene de havde det godt. De følte sig trygt, og det gjorde de begge to i hvert fald. I kommer til mig, I så set bare kan fyre nogle spørgsmål løs, så vi måske rammer det, I brænder for at spørge efter. Altså, vi kunne starte at fortælle om mange ting, men det kender I det mest, der tænker jeg. Er nogen, der har spørgsmål, så rækker I hånden op. Hvordan ser I jeres forventninger til de unge spillere, som vi ser her i dag? Jamen, jeg har store forventninger til dem, men jeg har ikke større forventninger til dem, end jeg gennem dem i den tid. Nu har jeg trænet mange år, så man ved, at det ikke bare er noget, der flytter sig. Så jeg har store forventninger til, at de for nummer 1, at de kan undgå nogle store skader, altså, som sænker dem. Men at de får ro til at vise, hvad de kan, og så skal de vise, at de kan spille, og at de er dygtige nok. Fordi det er jo nemt nok at sige, at de bare skal spille, men de skal altså vise deres daglige træning, og mig derovre, at de er der. Men vi har en god skar og unge spillere, og det er så nødvendigt, fordi at, der står altså nogle drenge også egen, der ligger omkring 30, så der skal jo ske en naturlig udskift på et eller andet tidspunkt. Så jeg synes, det ser fantastisk ud. Men også, at men jeg synes, I skal bare give dem gas, når de får chancen. Men forhåbentlig, du får den samspil mellem træner og spillere, at selvfølgelig, de skal også have lov at lave fejl. Fordi det er der, de får erfaring af, at det nytter ikke noget, hvis de laver en enkelt fejl, så kan de jo bare banke det, så det er det. Nej, de skal have lov at lave fejl, men det er der, de lærer af. Men så samtidig, det skal de også selv lære af at bygge på samtidig. Men hvis man har den kombination, så er det en rigtig cocktail. Læs spørgsmål. Ja, helt sikkert. Synes I, dommer, som der følger spillet? Nej, det synes jeg ikke. Det er kort. Jeg vil også sige, at jeg også er gode dommer, faktisk. Men jeg synes, bredden af dommer altså på højt niveau er simpelthen for smal i forhold til den investering, alle klubberne ligger i det her. Men jeg tænker, at jeg er der, hvor og man prøver på at løfte, og der skal klubberne også med ind over, det tænker jeg også, de er, men klubberne er jo en del af, med til at løfte standarden
på dommersiden. Om det er sådan noget sparring, yderligere sparring udefra, det er ikke nok at hænge bare hænge over op. Men nej, jeg synes det er for ukonstant, og niveauerne er simpelthen for lavt i hjælpen. Men også så samtidig, at dansk ishockey standard er blevet så højt efterhånden, det er ikke blevet nemiseret i dommer. Vi er næsten en fulltids professional liga, hvor vi har amatører, dommer. And så længe vi har den forskel, profi, amatør, der får vi aldrig den rigtige sammensætning. Så vi skal også investeres i dommer, mere professional, og de får mere fritid at arbejde på deres fag. And så længe vi ikke gør det, så bliver det ikke bedre. Men samtidig skal bare huske, at vi alle sammen holder over for dommer. Og det ene af de ting, jeg spurgte Patrick om, var mine du med det danske dommer. At han har spillet i mange forskellige liger. Han siger nogenlunde sammen, jamen dommer er dommer. Nu har jeg jo begge to haft en lang karriere, og med mange sikkert, hvad skal man sige, punkter, hvor man sagde, at det var det største, og det er jo altid svært at snakke om, men kan I komme i tanke om noget, hvor I måske har oplevet en eller fællesskab, hvor I vil tænke, det der, det var sgu, det var fandme fedt? Det er virkelig, det jeg vil sige sig selv, altså når vi er det sammen, jeg må også sige, at vi overtog der i 2002, bagefter var en fed tur, ikke fordi vi kom, vi var slået i kvartfinale, men det var langt der, men det var med i hele opbygningsfasen, og det er noget, der glemmer. Og en anden ting, jeg synes, måske i min to-do-bog, kan man sige sådan, det er, at i 85, jeg tror, det var, jeg helt ikke huske, jeg fik mig hængt op på, 84-85, måske med Lundgaard som træner, en turnering, hvor de otte bedste går op og spiller i ligaen. Vi står af point med Rungsted efter alle kampene. Vi står indbyrdes lige i point. Vi står indbyrdes lige i Moskva. Så, så skal vi spille den sidste afgørende kamp i Odense. Og vi er et ungt hold. Altså alle de unge spillere er nogen tidligere her, der skulle spille den kamp for jul og vores. Vi var ude alle sammen. Og så kom de med alle deres tunge skyds, og så slog vi dem derovre. Det er sådan en af det, som opvæsigt der glemmer man her nogle gange, tænker lidt. Altså der må jeg sige, så vi til i det sønderjyske videre. Det er en kæmpe oplevelse. Helt stor. Men som John siger, det er altid svært at sætte lige pege på, hvad var den største, hvad var den sjoveste. Men selvfølgelig, de mesterskaber, det første, det var helt vanvittigt sjovt. Og lige præcis den kamp, John snakkede om, jeg spillede back. Det var den sæson, jeg spillede back en hel sæson, fordi jeg gav ikke story more mere. Og det var faktisk ret sjovt. Men jeg tror måske, at en af de højeste punkter, jeg har fået, det var faktisk sidste år, hvor jeg kom ind på Hockey Hall of Fame. Flere spørgsmål? Men jeg vil lige fortælle en historie, for I vil gerne høre noget wow-historie, det har jeg hørt lidt om. Jeg vil lige fortælle en, jeg kan huske, en så tydeligt, det første år, vi vandt guld. Så man var altid inviteret ud til kommunen, med sportsspisning og store middag og alt det. Så dengang, vores borgmester, han gik altid med kap. Og så efter festen, så vi har nogle stykker, de synes, det var lidt sjovt. Og vi har en af Søren Jørgensøj, han fra Aalborg. Og Søren Jørgensøj altid har den mening, når man er vant til en fest, så skulle man have en dør med hjem. Okay, det var fint nok. Og så vi jo lige op, og så lige udenfor, det hængte en hat også, og det var borgmesters hat, og det var borgmesters kontor. Så hvad tror vi fik med hjem? Vi fik borgmesters hat og dør. Men
bakse med hjem, men selvfølgelig med lukket så. Den ene sat på forsiden med ved hold ud og holde døren, en på pause og holde døren, så kører vi lige igen. Boys, jeg fik døren med hjem. Og så næste dag, lige pludselig, vi bliver ligesom, vi skal have et eller andet dag efter, så vores gamle formand Jens Peter Hansen, han kom op til at sige, drengene, hvad har I lavet? Jeg sagde, vi har ikke lavet noget. Jamen, borgmester ringede, han kan ikke finde hans hat, eller hans dør. Det var en af de få mange historier, jeg kan fortælle, men vi skal også sige ishockey i aften. Jamen, I kan få en østrigs historie. På dansk? Nej, de første mange år, når vi var færdige med sæsonen, så hele holden tog på skiferie i Østrig. John har været med til. Vi faktisk døbte John en af de første ture, fordi han drak ikke ret meget. Og så han fik lidt jægget i. Han var lidt sjov at sige på aften. Man kan være lidt træt. Nej, jeg kan huske, at vi kom ned til Salem Sea. Nej, det var Vestendorf, undskyld. Salem Sea, det er en anden historie. Men vi kom ned på Vestendorf, og det var i alle de gamle. Det var Steen Skov, Egon Kjell, alle de store John, Tømmer, Aston Rant, alle de var med. And the first gang you could start for skiing, you were fighting the gag or whatever. You must go lead past forward. Men, the need often, trying to distance these guys to show them. And so he puts you by evacuating. From off the van, Alison, he will go away. Okay, defend me, eh? Who are? So, next day's morning, boom, boom, boom. The store for the key. Okay, what's that? So, skill you Alison store for an hotel. Og så gik de alle sammen forbi og kiggede på vores sko. Det er fordi nogle af drengene synes, de skal have en løberkonkurrence, men det er op over biler, de har været. Og så de synes, at så politiet kom og kiggede på alle vores sko, men heldigvis de var så fornuftige. De drenge, der gjorde det, de har smidt deres sko væk. Det var egentlig de korte. Og vi fik ikke lov at komme tilbage til Vestendorf igen. Så man lov at høre, at I tror jeg. Ej, selvom det så. Selvom det? Jeg kan ikke huske det hele, jo. Jeg kan i hvert fald huske, at det var efter DM, og der var Bruce Vildred med holdet der, og ja, min hovedfokus var selvfølgelig at stå ski, men man fandt da hurtigt ud af, at det kunne sidde, at der var en anden dagsorden også. Og det var at drikke, og den altså, måde, det foregik på, det var den måde, man tænkte på hotellet, den der havde den største land, der afterski party var bare der hver dag. Altså, og så var det bare med at fylde i hver kar, hvad det er. Og så blev vi altid vores unge, blev gået til, så jeg var lidt uheldig, at komme ned og sidde sammen med George. Måske mere heldig, men lige ved jeg ikke helt jo. Men det går langt, min aften blev sgu ikke så lang. Men jeg tænker, at der sidder en lige hernede på højre bord, Henning, han var med på den tur der, som kan huske, hvor jeg er det. Og hvis jeg havde det skidt, så tror jeg nok, at han havde lidt værre, fordi... og det var hårdt, men det kom vi ikke ind på, Henning, det tager vi langt. Jamen, jeg kan fortælle en lokal historie. Vi var oppe i spil i Henning. En aften. Og så er du med i opvarmningen, så morgenen, som jeg var, men står i sin morfælde, ligesom vise isen, vi skal gå sig klar. Og selvfølgelig har røgken til den ene side, så lige pludselig, jeg fløj med begge ben op, jeg lå over i hjørnet.
Hvad fanden skete der, sagde jeg. Så mig, fordi jeg var lidt hissig dengang, jeg spillede. Altså, my wife, my upper, for hvem har gjort det, hvem har gjort det, det må have været en i min egen spiller. Men jeg kan bare ikke, jeg kigger lidt rundt, kigger rundt. Så jeg kan se lige pludselig over på banken, der lå en helt sådan her, kigger op, helt forsigtigt. Altså, jeg kigger, og jeg som ved, hvem det var, han var ikke så stor, som han var den dag, men det var tømmer, Carsten og Hansen. Han så lige så snart han så mig, han skøjtede hurtigt ud i omklædningsrummet, fordi han vidste godt, at de var bange om det. Ja, der kan jeg lige supplere lidt. Altså, hans hissighed, tænker jeg lige... han ser lidt hissig. Altså, jeg kan huske, når vi spillede ude foran det også der, og vi var presset, og han råbte og skreg efter, og som om jeg ikke var der, hvad han sagt. Altså. Og så kan jeg huske, det var på sidste måde, jeg tænkte bare, hold da kæft, mand. Altså, så lidt, vi tror, det var nok. Hvis du bare holder det 0, så, det, så tager vi da ikke den her kamp. Og så altså, det er ikke bare galt, så det. Ja, og så var det jo, vi kan fortælle, der var rigtig mange lange og små historier fra dagligdagen igennem mange, mange år. Og det er jo det, der driver spil, ligesom jeg er, det er jo det, der spiller sammen også tilbage i tiden, når vi mødes. Jos og jeg er jo, vi sidder jo med i sportsudvalget i VK, i amatørafdelingen, ikke som beslutnings, men også som sparring til sportsudvalget, lærer med og med til at hjælpe og guide, hvis de har brug for det. Så det er nok gave at have det følge med de unge mennesker dernede også. Så hvem I har med at spørge om? Hvem ser I som DM på ved det her? Ja, jeg tænker Sønderjysk kan købe godt bud, men jeg tænker Aarhus er godt bud, jeg tænker Aalborg er stærkt bud. Jeg tænker ikke, at vi har set Aalborg have smart sig nu, og vi har selv fået den to med Sanias League. Lad nu lige komme hen efter Ligo, lad os se, hvor de er. Men jeg synes, det ser fornuftigt, at vi har her i huset, og jeg vil ikke køre årsagen op til Guldfag, vi har overhovedet. Men jeg synes, vi har fået en god base, og et højt bundniveau, jeg kalder det, og det er altså lovende for fremtiden, synes jeg. Jamen, jeg er enig med John. Jeg synes, at vi har en rigtig god chance, og jeg synes, at vi er en virkelig solid forsvar. Og det betyder enormt meget. Når jeg siger forsvar, jeg snakker ikke kun med målmænd, jeg snakker ikke kun med backen, jeg snakker om hele vores forsvarsspillet. Og det gælder både backer, målmænd og angriber. Den fungerer bare. Og når man kan gøre det, så kan man vinde mange kampe, og man kan vinde DM, fordi det er dem, man vinder DM på. Men hvis vi kan bare lave lidt flere mål, jeg tror virkelig, vi har en god chance. Ellers, jeg tror dem, der vinder DM, der kommer fra Jylland. Jeg personligt står lidt på Rungsted. Jeg tror ikke, de når vejens ende. Det er min mening. Kan du have en lidt speciel oplevelse med at påtrække en hjælpemål sammen med din søn, Henrik? Det er mange, mange år siden, tænker jeg lige. Du tænker, han vil også være helt vildt, tænker jeg lige. Altså, eller hvor er du henne der? Jeg tænker over en Gullien. Nej, Gullien, ja, på den måde. Ja, det er specielt. Meget specielt i 2006. Ja, også. I 8 og 9. Altså, jeg har 4 guldmedaljer, 3 som træner og 1 som spiller. Det er da meget specielt. Mads fik et debut over inden vi fandt det første guld i 6 der, og har så set så etableret sig, og det er en meget speciel oplevelse, og det er noget, da han nu krydser nummer 5, det var ligesom den, der lige skal på bordet hjemme, tænkte jeg lige, altså, så var jeg også bagud der. Altså, ligesom. Ja. Så det er, ja, det kan undre alle sammen på at vinde guldmedaljer, det er i høj hjælp, og det er bare en speciel oplevelse. Det er meget stille, det er svært at forklare. Det kulminerer, det er alle følelserne ruller frit, fordi en ting er, hvis jeg har spænding i dag, jeg får spænding i februar, eller til pokalfinale, eller whatever det er. Men når du kommer ud i det 5. og 7. kamp i semifinal og finale, så kan jeg garantere dig for, at der er noget, der fylder noget. Altså, hver eneste time i døgnet næsten, indtil man spiller kamp 1, 2, 3, 4, det er virkelig, virkelig hård for trænerteamet og dem omkring holdet og spillerne, for den skyld.
Man glemmer nogle gange, at træningsteamet ligger og er så enormt arbejde i det område, og vi har en erfaren træner i det, så det er spændende at følge. Det gør det. Jamen, Patrick, han har to, og Daniel har tre, og jeg har tre, så vi står lige, så de må ikke vende. Og det er ligesom, at det står bag i fleste. Det gør man absolut. For at være med i tykke tynde, både fra ungdom og gennem min tid, Patrick's tid, Daniels tid. Så det skal være en stærk pige til imod tre knejde som os. Og det kan du ikke have igen, Patrick? Nå, men altså, vi går ikke imod os kone, det vil være en tabt kamp. Altså, ja. De får ret, vi får fred. Har du spørgsmål? Eller jeg tænker, at vi skal have en flaske rødvin her til, som tak lige godt. Så kan I dele den med jeres kroner. Ja. Tak for det.